I dag skal vi kidnappe Marcels lama, Jolene. Det skal nok blive super, super sjovt, så hvis du vil gå ned og subscribe og like videoen allerede nu, vil det være mega, mega, mega fedt. Men inden videoen lige starter, skal vi altså også have dagens joker på skærmen her. Og i dag der er det Anson, der har skrevet joken, hvor der står: hvorfor ville fisken ikke gå over vejen? Fordi der var hajtænder. Og tusind tak for din kommentar. Hvis du godt selv kunne se dig komme op i en anden video, så skal du altså bare gå ned i den her video og skrive en joke ned i kommentarfeltet. Og nyd videoen. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag, der skal vi altså sidde og spille noget helt nyt på kanalen. Jeg er nemlig blevet inviteret til Mikkel Triers Realm, eller det vil så sige, det er Prank World, vi er inde i. Herinde, der har vi altså Marcel, og vi har Mikkel, som også selv har en YouTube-kanal, begge to. Og ja, I kender nok mange af jer, Mikkel Trier, men jeg ved ikke, om I kender Marcel. Derfor så er der altså link til begge to nede i beskrivelsen. I hvert fald, så har jeg fået foræret det her hus, som I kan se her. Og herinde i, der mangler faktisk en rude, kan jeg se. Der ligger noget glas i den her ovn. Okay. Men alt, hvad jeg har fået, det er altså en seng. Og jeg har fået en ovn. Og det er det. Det er simpelthen alt, hvad jeg ejer. Men den her server, den går altså ud på, at vi skal pranke hinanden helt vildt meget. Så det skal nok blive så mega sjovt. Men jeg tænker, vi skal altså i gang et sted. Så ved du hvad, hvis vi får hugget noget træ herover, så kunne vi eventuelt lige komme i gang. Og så kunne vi se... der ligger en trap. Eller en græsblok. Cool. Men hvis vi lige får hugget noget træ her, så burde vi altså være godt i gang. Og så kan vi altså efter det måske finde på en prank, vi allerede kan lave til at starte med. Vi skal jo lidt byde mig selv velkommen på serveren. Og sådan ligesom indlede serveren med noget prank, eller så de skal frygte mig herinde. Det kan jeg godt fortælle jer. De skal alle sammen bare tænke, åh nej, det er Shady igen. Det er Shady, der har pranket dem. Det kan jeg godt fortælle jer. Det skal de altså. Så hvis vi lige får hugget nogle af de her træer her. Vi kunne eventuelt også skaffe nogle saplings, så kan vi plante det over ved os selv. Det kunne være ret rart faktisk. Det kunne faktisk virkelig være nice. Okay. Vi har en lille smule træ nu. Og vi mangler også mad, kan jeg se. Åh nej. Uha. Men jeg har jo fulgt en lille bitte smule med over på Mikkels kanal. Og det er sådan... Og for den sags skyld også på Marcels kanal, hvor de begge to har lavet omkring det. Og det er sådan, at på deres kanaler, der har de altså den her lama, som hedder Jolene. Og jeg tænkte lidt, om man skulle prøve at kidnappe det. Så det kunne faktisk være rigtig, rigtig sjovt at prøve at se, om man kunne gøre det. Vi skal i hvert fald lige have lavet nogle tools her, tænker jeg. Fordi vi skal altså ikke løbe tør, det må vi ikke. Så hvis vi lige får lavet et træsvær, så kan vi få lavet en pickaxe. Og vi ved, burde det egentlig ikke være nok? Det tror jeg, det burde. Så burde vi lige lave en kiste måske ved siden af. Bum. Kan du komme her og kiste? Sådan der. Perfekt. Okay, så har vi lidt tools. Jeg tænker, vi skal prøve at gå på opdagelse. Jeg ved, deres hus, de ligger den der vej. Det kan vi se over på sugarcane og så videre. Men lad os lige prøve at tage det her. Vi har en lille båd her. Og så er det altså bare sejlet afsted. Der er masser af fisk i vandet. Det er faktisk en meget god ting at vide. Fordi fiskene kommer vi 100% til at kunne bruge til mad. Okay. Hvis vi bare lige sejler over på den anden side her. Wow, der er godt nok. Prøv at overveje, hvor dybt der er hernede. Der er altså ikke helt sådan... den grotte. Den skal vi altså også have udforsket på et tidspunkt. Det kunne faktisk være cool. Ja, der har været en farm her, kan jeg se. Okay, lad os prøve at gå ind på land her. Der er kyllinger i hvert fald. De kommer op. Vent, hvad? Hvad er der sket heroppe? Vent, hvad? Altså, lige prøve at løbe op og kigge her. Det her, det er altså Mikkels hus. Så, heroppe på bjerget. Hvad er der sket? Jeg kan slet ikke. Hvordan kommer man nemmest op? Det er vel bare ved at hoppe op af her. Det var æg. Okay. Og hvad er der heroppe? What? Der er mange kyllinger. Der er bare dyrefarm. Okay. Men der er ikke noget inde i huset. Okay. Men det her, det er altså Mikkel Triers hus. Der er pæning. Og jeg troede lige, man kunne gå igennem det. Jeg gjorde. Jeg blev bare totalt snydt. Skal vi se, hvad han har liggende heroppe. Han har nogle tools, så det er forskelligt. Og noget kelp. Ej, det er ret cool. Ej, jeg tror altså helt, at man kan gå igennem de der paintings her. Ej, de larmer altså en smule, de der mobs. Nå. Men hvis vi skal gå videre herfra, så skal vi jo næsten over til byen. Og de har altså en landsby et sted. Det er den her vej. Og du, jeg kan virkelig dræbe nogle kyllinger på vejen. Det ved jeg ikke, om det er tageligt at gøre. Vi slår bare kyllingerne ihjel. Kom så. Okay, men den her vej. Der er nederportal. Okay. Lad os se her. Den er pænt bygget. Det er faktisk nice. Det kunne nok det her. Jeg går altså lige stille og roligt, fordi vi skal lige... Jeg vil helst ikke miste noget mad. Det vil være lidt nederen. Ej, den hænger sådan i luften. Ej, hvor cool. Men det er ikke engang noget, de selv har bygget, eller hvad? Det er åbenbart en, der var bygget i forvejen. Men det er godt nok cool lavet. Okay, så vi kan se derovre, så er der altså hus mere. Jeg ved ikke, om det er der... Jeg ved, om Jolene står derovre. Det ved jeg faktisk ikke, om hun gør. Lad os lige prøve at løbe og kigge. Vi kan godt løbe her. Det kan vi godt. Det kan vi altså godt. Der er i hvert fald en kæmpe farm. Det kan godt være, at vi lige burde... Burde man lige låne den? Burde man det? Vi kan godt lige låne en lille smule farm her. Så vi lover at plante igen. Sådan der. Og så har vi nemlig nok til noget brød, som vi kan rende rundt med. Det bliver altså rart. Det bliver så godt. Jeg kan høre mange kyllinger her. Hvad sker der heroppe? Hvad sker der?
Der er en kylling. Ej, hvad? Der er mange kyllinger. Hej med jer. Hej med jer. Lad os prøve at gå indenfor og kigge her. Vi skal lige passe på, at vi ikke tager for... Au. Au, au, au. Okay, vi tog full damage. Lad os så lige få craftet noget brød. Så kan vi spise lidt af det. Så burde vi godt kunne regen op igen. Lad os kigge herinde. Der er nogle ovne, og man kan gå nedenunder i underetagen. Hvad? Er det under vandet? Ej, hvor cool. Ej, hvor cool. Og der er altså også bare en masse kister med ting i. Okay. Ved hvad? Okay. Der er altså... Der er en, der har været i gang med minen og sådan lidt. Så det kan jeg da i hvert fald se. Lad os prøve at gå ovenpå. Er der noget her? En kiste med en masse snibbolde. Det ved jeg ikke, om jeg er til en prank. Det kunne det godt være. Lad os bare lade det ligge. Men Jolene kan jeg altså ikke se nogen steder her. Vi bliver altså nødt til at finde Jolene. Hvor kunne hun være henne? Og det er skilt til... til mig selv. Hvad er det her? Det er en kirke. Det er selvfølgelig kirken. Det vidste jeg godt. Det vidste jeg godt alle sammen. Det vidste jeg godt. Altså, kan Jolene være blevet taget i forvejen? Det giver bare heller ikke mening, gør det det? Der ligger altså ikke noget inde i smeden, gør det det? Nej, der er ikke engang nogen kiste. Der er klokken. Skal vi lige prøve at ringe på den? Prøv at se, alle der bare løber væk. De bliver bange. De tror, der er et raid i gang. Det er der altså ikke. Kan jeg godt fortælle jer alle sammen. Det er der ikke. Lad os se her. Hvad er der den her vej? Der er en anden kirke. Okay, så det er to byer, der er sat sammen, eller hvad? Okay, det er ret cool. Vent, hvad? Der er Jolene jo. Okay. Okay. What? Okay, vi skal altså lige passe på, at Jolene kommer til skade eller noget. Men snoren er der endda. Lad os prøve at gå. Prøv at se her. Jolene, kan du komme her? Nu kidnapper vi dig. Vi kidnapper dig simpelthen. Okay, så for at få Jolene over til vores hus, så skal vi jo faktisk rundt om hele øen her. Og så skal vi altså faktisk ud og sejle. Det vil sige, at vi faktisk skal have Jolene med i en båd. Det ved jeg ikke. Har Jolene prøvet at sejle før? Det ved man. Du skal ikke lige falde derned. Det skal du ikke. Hvad du siger? Du larmer lidt. Okay. Der var Mikkels hus. Vi kan godt løbe, tror jeg. Skal vi ikke prøve det? Kom her. Så må du skynde dig lidt med, Jolene. Det er også en kidnapning mission. Vi kan ikke have, at Marcel lige pludselig kommer ind og ser, at Jolene er forsvundet. Det kan vi ikke have. Det kan vi simpelthen ikke. Okay, der er faktisk en båd her. Men det er vist ikke den båd, vi skal med. Vi skal med den her nede, der holder lige der. Og hvis vi hiver Jolene ned i båden der. Har vi grebet? Det har vi. Eller snoren. Ej, hvad? Ej, jeg kommer til at sætte mig oven på Jolene. Okay, sådan der. Nu sejler vi i båden. Vi sejler i båden. Prøv nu lige at se her. Derover ligger mit hus. Det ligger lige derover. Lige den der retning. Og så er vi altså tilbage med Jolene. Okay, det kan kun blive godt det her. At der er en Enderman, der render rundt over i vores hus. Jeg ved ikke, om den har bosat sig der. Det er måske lidt irriterende. Men vi skal altså have placeret Jolene et godt sted, sådan så hun er gemt herhenne. Okay, kan man lige smadre båden? Det tror jeg godt, man kan. Uden at dræbe Jolene. Nej. Er du okay? Nej. Jeg ved ikke, hvad Jolene spiser. Jolene spiser vel hø eller sådan noget. Nej. Okay, hvad kunne man lige gøre? Vi skal faktisk bruge noget mere træ. Har vi ikke noget det herinde? Kan vi få Jolene med ind i første omgang? Eller er Jolene for høj? Jolene! Nej! Kom ind! Det er godt det der. Så! Kidnapning! Succes! Det er en succes det her. Vi skal altså lige have lavet noget hegn. Og så tænker jeg, at vi går ud i skoven. Og bare placerer Jolene. Og så må Jolene altså bare blive stående ude i skoven. Helt alene. Indtil da, at Marcel eller Mikkel eller en anden kommer og finder Jolene. Det kunne altså være fedt. Det er altså også ved at blive... Skal vi ikke lige sove inden? Det tror jeg lige, vi gør. Vi sover lige en gang herovre i sengen. Bum. Og så venter vi altså lige, til det bliver morgen med at flytte Jolene derud. Okay. Hvis vi bare tager fat i dig, og så hiver dig med ud her. Der er så shady slot. Jeg vil ikke kalde det her et slot. Det vil jeg altså ikke. Ja, det vil jeg altså virkelig ikke. Der er en Enderman. Hej med dig, mester. Vi skal lige passe på med at kigge den i øjnene. Åh nej. Vi skal helst ikke lige have sprunget Jolene i luften. Kan vi lige tage fat i rebet her? Jeg skal nok klare jer. Arbejdet. Tryk med dig. Det var godt, vi ikke tog Jolene med derovre. Så havde vi altså ikke haft nogen læmer mere. Det kan jeg godt fortælle jer alle sammen. Det havde vi altså ikke. Kan du komme med her, Jolene? Kan du komme med herover? Sådan der. Og der. Okay, måske vil det være en idé. God idé at sætte Jolene over blandt de der sugarcanes,
Sådan, så man ligesom gemmer en lille smule. Det ved jeg ikke. Lad os prøve det. Lad os prøve at sætte Jolene herover. Vi svømmer bare. Du kan godt følge med, ikke? Jo, det kan du godt. Perfekt. Ved du hvad, hvis man bare sætter et lille hegn herinde, og sætter Jolene fast på, eventuelt lige der. Bum. Skal vi bare lade Jolene stå her? Vi kunne jo selv lige blokke det lidt til. Gør sådan her. De kan slet ikke se Jolene, så ved du hvad, det her det er altså et perfekt gemmested. Den eneste måde, de kan få øje på Jolene på, det er, hvis de lige undrer sig over, der er jord her. Så kan de måske lige gå op bagved, og så ser de altså Jolene stå her, helt alene, uden nogen venner, uden noget. Ved I hvad, I bliver altså nødt til at komme og redde Jolene, så hvis I ikke alle sammen har gjort det i forvejen, så husk nu lige at gå ned og smide et kæmpe like på den her video, og subscribe til min kanal, hvis I godt kunne tænke jer mere inden for Prank World her. Og så kan I altså gå ned i kommentarfeltet, og så kan I altså skrive nogle pranks, som vi eventuelt kunne lave på Mikkel eller mig selv. What, det kunne være fedt. Vi skal altså bare have lavet så mange pranks på dem, sådan så de bare bliver skræmte. De skal bare være bange for mig. De skal være bange for, at jeg kommer forbi dem. Det kunne altså være så sjovt. Åh, men vi skal altså også have udvidet vores hus på et tidspunkt. Det må vi lige få kigget på. Kan man brænde noget af det her? Det kunne man måske godt. Lad os lige få lavet det her om til noget planks. Sådan der. Vi har også en masse sand. Jeg tror altså virkelig, vi skal have bygget det her om til sådan et helt slot. Det kunne faktisk være sjovt nok at bygge et slot herinde. Hvis I ikke har set min byggevideo allerede, hvor jeg bygger et slot sammen med Timel, så kan I altså hoppe ind og se den. Og så kan I lige vurdere, om det ikke ville være en god idé at placere et slot her. Kunne det ikke være det? Eventuelt bare et jordslot. Det kunne godt være. Og så skal vi selvfølgelig have voldgrav på i så fald. Det kunne være ret cool faktisk. Det sidste vi lige kan gøre måske, det kunne være lige at hugge de her træer ned. Fordi vi har altså ingen grund til at have sådan nogle kæmpe træer stående lige herude foran mit hus. Eller mit slot, som de kalder det. Det har vi altså ingen grund til. Lad os bare lige få hugget ned af her. Lad os bare lige det. Kom så. Sådan der. Så er vi der altså snart. Perfekt. Okay. Sidste blok. Bum. Okay. Og jeg ved ikke, er der droppet nogen saplings herover? Det er der faktisk. Okay, så kan vi lige tage dem. Og tage dem med over til... til mit... slot. jeg bliver ved med at kalde det et slot. Jeg synes altså ikke, det ligner et slot, det derovre. Prøv lige at se det. Det ligner overhovedet ikke et slot. Det gør det altså ikke. Der er bare lige nogle vinduer i dirt hus, og der er lidt træ på og sådan lidt. Vi kan lige plante et træ der, og vi kan plante et træ her eventuelt. Bum. Ej, der er altså også et... Altså, I bliver nødt til at smadre den her oppe. Vi kan ikke have, at der står et træ helt lonely. Og sådan... Ej, okay. Kan vi ikke lige bygge os op? Sådan der. Det gik lidt hurtigere. Men bladene forsvinder jo ikke engang. Når det bare står her. Det kan vi ikke have. Det ser dumt ud, at der bare flyver blade i luften. Sådan der. Så fik vi altså også ryddet op. Det er perfekt. Men hvis du lød den her video, så skal du gerne smide kæmpe like på videoen og subscribe til min kanal. Det vil jeg i hvert fald sætte kæmpe stor pris på. Og så kommenter nogle pranks, så vi kan lave på Mikkel og mig selv lige nedenunder videoen. Det ville være så cool. Og så er der altså ikke så meget andet at sige end. Vi ses bare i næste video alle sammen. Hej.